Hej, Hjalte fra Mac-kabler. Vi skal prøve AirTags i dag og se, om de kan findes. Vi har lånt Jonathans AirTag her fra med en lille holder. Så prøver vi at lægge den et sted, hvor han ikke ved, hvor det er. Og så skal han prøve at finde bagefter. Hej, jeg er Jonathan fra Mac-kabler, og I så Hjalte lige før, der fik min AirTag, og så har han gemt den et eller andet sted. Og nu er der nogen, der er gået forbi den, hvor at den er blevet pinget. Så nu kan vi ligesom prøve at se, om vi kan finde den. Så lad os gå. Nu er jeg gået derhen til, hvor den sagde, den skulle være cirka. Og den har endelig fanget signalet, så den skulle være 2,5 meter væk. Så nu må jeg prøve at bevæge mig frem og tilbage og se, om vi kan finde den. Så fik jeg min AirTag igen, og det betyder i hvert fald, at det fungerer, så det er jeg jo super glad for i tilfælde af, at jeg faktisk skulle tabe mine ting i virkeligheden. Og så, som I nok har lagt mærke til, så har jeg den her min AirTag siddende i en holder, og vi har faktisk et stort udvalg på shoppen af forskellige holder, som fungerer til enhver smag, om du har den på en taske, en cykel, en kuffert eller hvad end det er. Så yes, hvis du har AirTag, så smut ind på shoppen i hvert fald og få kigget på nogle af vores accessories.